Hej, velkommen til det her, og skruer ned. Det er, Predator, og det her er altså det Predator, og jeg er Loki, eller I kender mig sikkert, Loki, og vi bruger Predator i dag, og det er fordi, jeg fik lige Predator, og så begyndte jeg nemlig med optag, fordi jeg optagede også, men mit optag, så det gik den. Okay, det her, det er Vision, altså det her. Lige nu, I kan se, det er Vision, altså man kan ikke se igennem murene, eller ja, det kan man ikke. Wow, hvorfor fanden kan jeg ikke skyde det? Nå, okay. Nu ved det, kan jeg heller ikke bruge killstreaks. Godt. Okay, det her det er vision mode. Altså sådan blå. Sådan, ja, man ser sådan blåt. Skyd. Ja. Det er sådan, man skyder sådan granatagtigt eller bombe. Hvorfor kan man kalde det? Jeg synes, det er mega fedt, det her Predator. Og det er kun i banen Ruins, man kan have det. Eller Ruins, eller fuck det er. Se, og det her er normal mode, så det er The Vision. Jeg synes Vision det er bedre. Skifter jeg lige. Når man croucher, så kan man være usynlig. Se nu. Ja. Og det synes jeg er fedt, men man kan stadig sådan se mig lidt sådan. Fordi det vil også være sådan, så kan vi være udødelige, så kan vi være stoppelige endda. Altså, det kan være lidt svært. Bang. Og så jeg dræber mig selv lige om lidt. Det er bare sjovt at styre den her. Fuck, det er fedt at styre den her egentlig. Ja, det er sådan, når der kommer nye ting i Call of Duty, så elsker jeg det bare. Fuck er det? Ja, skyd, shot. Okay, down. Se, nu laver den KEM, eller KEM strike, eller, jeg tror ikke det er KEM, men det er noget andet, som jeg ikke ved. Vi kan bare kalde det KEM. Ja, sådan, KEM, eller, ja. Og så fanden fik jeg 26 kills, men det er bare mod bots, så det er let nok, altså. Det er fordi, jeg tror ikke, jeg kan få det i online, eller jo, jeg kan godt. Det er let nok, men hvis jeg mister ja, og ja, jeg kan i hvert fald godt lide Predator. Hvis du har Xbox, så har du sikkert prøvet det, men jeg har Playstation, så derfor har jeg prøvet det lige nu. Og så tak fordi I så med.